blå rønne kaldes kongegranitten og brydes i klippelykkebruddet. Denne granit er blåsort i farven, der ændrer sig, når stenen poleres. Og her har vi så en slebet blå rønne og en poleret blå rønne. Blå rønne er blandt verdens stærkeste granitter, og derfor bruges den ofte til belægning på pladser, torve og veje.